Og så kan vi jo godt gå ind og spille, hvad det hedder, ranked. Det gjorde vi da også før. Ja, men nu er det jo 3-3 ranked. Er du gang med at finde, eller hvad sådan? Nej. Jeg kan ikke finde, det er dig, der er party leader. Åh, ja. Turbo, er det cirkel? Ja. Det ved jeg ikke, Simon, der han L1, plejer ja. At sætte den på L1. Og så sætter han aldrig fra, så den der scoreboard der, den bruger han altid, når han trykker Nitro til at starte med. Lol, jeg har lige fået trophy. What the hell? Ja, man, son! Fedt. For en god start. Ja. En rigtig god start. Hvad fanden sker der for det mål der? Jeg skulle da ikke op mål. Jeg bliver tilbage igen, åbenbart. Jeg er målmand. Ja. Vi spiller sådan, at den der bag os bliver tilbage. Okay. Ja! Tom! Nej! Kom, Simon. Så indover. Jeg er også med at opleve. Jeg sidder meget fart på. Ja! Nej! Godt væk lov. Med den. Hvem fanden det hedder mig? Det er mig. Okay, så Simon har rød bil, og Steffen har en gul bil. Der er herinde. Hej, hej. Oj! Nej, mand. Nå, det var da shot and goal. Det tæller alt sammen. Åh, shit, jeg kan ikke nå den. Godt, det der. Den kommer lige under Simon. Jeg kan godt tage, nå. Sådan kom der. Kom ind over. Ja. Tror jeg. Ej, det gør den ikke. Der er to, der står tilbage klar til at tage den. Åh, nej. Fuck, det var godt mål. I var også til alle tre oppe på hele mig. Det var også til at få den der. Ja. Jeg går fremad. Steffen bliver tilbage. Ja. Wow, shit, jeg tror det. Jeg var bare på. Kom så, Steffen. Ud ind. Ja, Steffen. Yeah! Den ryger ind! Ja! Ja, sådan! Godt, mand! Sådan. Hvis du ikke har haft den, Søren, så jeg var lige bag dig. Det er også en god aflevering, okay. Det der fra min side. Det er jo så mere udsmål, at du prøver at køre mig væk fra bolden, end du scorer. Ja, det passer ikke. Jeg tager den. Godt, Søren. Åh, det var godt lavet. Mål! Ej! Bare sådan stille og roligt trille bold der. Mål! Ja! Sådan. Nice. Woo! Vi skulle da gode. Ja. Det er også det, som jeg siger mig og Simon, da vi har en omkring 70-80% min rate lige nu, eller? Ja, vi kan fyre mig. Jeg bliver tilbage. Jeg bliver. Nej, okay. Det gør jeg. Jeg er bag os. Ja. Nå, okay, vi stod alle sammen. Sådan. Jeg går tilbage. Det er noget lort, det der. Bare hør hen med den. Dagen er skændt at køre ind til den. Så. Den har jeg den der. Nej, for helvede. Nej. Ja, vi er alle sammen. We got this. Nej, ja. Åh, godt lavet, Steffen. Ja, tak. Sådan. Åh, så det er godt lagt ind over. Ja, den er god. Ej, du er tæt på. Der er mål. Ja. Woo. Fedt, mand. Nu skal jeg bare have scoret. Det er mig, Simon, der scorede der to gange. Ja. Skal lige i gang igen. Ja. Så kommer det. Ja, det er. Stille og roligt. Okay, jeg bliver... Nej, det gør jeg. Sammen jeg bliver tilbage. Godt, Simon. Åh, den skal bare væk nu. Kør ind i hinanden. Sådan. Så kører vi sgu. Nej! Hvad sker der for jer to? Hopper vi bare alle sammen nu. Det var ringe, det der. Ej, vi vinder alligevel. Det skal også... Det skal have et trøstemål, det må de godt. Men de har to trøstemål. Ja. Jeg bliver. Jeg går fremad. Jeg bliver tilbage. Ja, den var god, den der. Den var god. Ja! Yes! Selvmål! Sådan! Var det ikke selvmål? Jeg kommer lige lige bagved. Ja, det var meget scoret. Ja, men det var selvmål. Ja. Det var en af dem, der skubbede det ind, var det ikke? Jo, det var. Jo, jeg tror faktisk, du lige nåede at køre ind i ham, så han røg over i den. Fuck, en god første runde. Jeg fik et bicycle hit. Ja, det er hvis du hopper op og lander på...
på en eller anden måde, altså. Jeg kan godt lide, at runden her, den er lige startet, og så får jeg et trophy. Ja. Det er virkelig fedt. Åh, det er fandme hårdt, så at spille her. Mm. Det er intenst. Mega. Det er bare de tre største biler, vi bare kører i. Ja, jeg bliver. Jeg kører fra dig. Hallo? Vi mangler ham der. Nå. Åh, der var en, der ikke gad dig med. Jeg fik hjem for det. Ja, jeg fik også et item. What? Det gælder for en sejr. Ej, det kan ikke passe. GG er den, der står. Jamen, jeg tror, vi vandt. Sådan. Nu er vi her. Jeg bliver. Ja. Yeah. Jeg bliver. Kom med, Steffen. Sådan, du er offline, mand. Jeg er ikke offline. Åh, shoot! Nej, hvad fanden? Det er sygt, det der, ham, det der. What? Fuck de jo. Ja. De har styr på sagerne. Nej. Fuck med lortet. Nej! Fuck yeah! Let's go, big guy! Den er der! Den er der! Den er der! Fuck, yes! Det er fedt, det der. Der var en af jer, der var skubbet til mig lige, inden jeg fik bolden væk der. Sådan skal det gøres, mand. Og så kom jeg lige på den der redning fra toppen af der. Jeg bliver. Ja. Jeg kører fremad. Så er fuck af! Undskyld, Simon. Jeg sagde undskyld, ikke? Ah, Steffen! Væk med lortet, sorry! Åh, det er fucking... Nej. Godt scoret, Simon. Godt scoret. Nej, jeg ved ikke, jeg får snit den anden vej, jeg ved ikke. De får bare lægge din over hele tiden. Det er fucking noget. Vi skal også have en chance, jeg bliver tilbage. Okay. Kom igen. Nej. Åh! Jeg redde den. Åh! Ej. Sådan, mand! Så kører du bare selv. Smadrer sådan skal bare det gøres. Jeg ved ikke, om man kan se, at jeg kommer lige i baggrunden der. Nej, det kan man ikke. Åh, du kan godt se det lige nede i bunden. Ja. Jeg bliver tilbage. Sådan bliver. Sådan der. Sådan der. Sådan der. Ej. Vi er ikke ude nu. Nej. Åh, den går ind mod mål. Nej, ikke helt. Ja, den er der. Den er der. Nej! Åh, oh, fuck. Ja! Ja, ja, ja! Nej! Nej! Fuck, jeg er dårlig lige nu. Godt, Simon! Ja, den er god. Nej! Ej, jeg snittede dig lige. Afsted med den, afsted med den! Nej! Åh, den er indover, den er indover! Kom til Steffen! Ej! Ej! Jeg prøvede. Jeg tager lige... Fuck! Kom til Simon, det er dig. Ej, den var god. Er der en derinde over? Nej! Ej! Så fucking tæt på! Hvor nu kører de? Ej! Jeg finder dig! Shit også. Du har da lige været nået, var du ikke Steffen? Jo. Jeg prøver at køre ind i ham. Ja, den er god, den der. Sådan, så. Har vi et minut til at lave en mere? Et ja. Minut. Jeg bliver. Skal vi ikke bare alle sammen køre frem? Ja, ja, okay. Har du Steffen? Så ind over. Ja! Nej, jeg blev forlige. Ja. Kør, ja. Kør! Ja! Fuck! Damn it, come back! Ja, var det virkelig det der? Jeg bliver. Ja. Jeg kører hårdt med. Nej! Nej, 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 nej. Fuck, man. Det er nok retning 20 gange, man. Jeg fandt så godt. Jeg var lige ved at redde den. Jeg var lige ved at redde den. Ja, du kunne ikke redde den. Jo, måske. Du skulle ædre mig, så heldig der. Stormer vi alle sammen bare frem, bare. Kom så, kom så, kom så. Indover. Læg den indover. Nej. Det var sgu en god kamp. Ja, ej, de var jeg synes også, de spillede også bedre end os. Ej, jeg har fået en antenne. Jeg har fået en antenne? Jeg fik en sjældent klistermærk. Sjældent klistermærk?
Åh, hvor er jeg ikke noget? Åh oh, ja, det er mig, der skal finde en kamp. Det var normalt Simons job. No shit. Hvor sker der ikke noget? Hvor finder han ikke en? Wow. De skrev hey til os. Gay. Vi skal have en stor sejr nu. Vi er nødt til at komme de ovenpå vores nederlag. Du kunne edderhørme og se, hvordan de bare hoppede rundt op i luften og bare rigtig kunne snurre rundt. Det er de måske vandt kun med et point. Ja. Ja, det er det. Ja, og de scorede, var 10 sekunder tilbage eller noget. Det var også heldigt, det mål, jeg lavede. Mom, ja, kan du skifte, skifte til en eller anden blå farve, så jeg kan kende mere forskel på jer to? Skal jeg det? Ja, det er det med lys og blå eller sådan noget. Eller bare en lilla. Det er en lilla. Det er en lilla, vi mangler. Kom så. Hvem er det, der skifter til en lille bil? Og dig, Simon? Ja. Det er fordi, jeg har fået, umiddelbart fået en Det der sjældne Ja. Jeg har også fået sådan en Marachi-hat. Sådan en mexikaner-hat. Jeg har sådan en, hvad hedder det, sådan en nisse, nej, det er ikke det, det hedder. Sådan en wizard. En troldmandshat. Ja. Ja.